Jeg tror nok, jeg har 50 års jubilæum herude, og jeg kunne været her vel afved 18 gange alt i alt, tror jeg. Mogens Larsen fik for nylig fejret sit 50 års jubilæum som kontrollør på Aalborg Portland Park. Jamen det var altså i 75. Jamen, jeg var med med Aalborg Firmestores bestyrelse, og så var vi til repræsentantskabsmøde herude. Og så skulle Svend have nogle folk. Svend Sørensen, dengang han var inspektør. Og så siger han til mig, er det ikke noget for dig? Jeg bor lige herovre i Stenbillesgade. Jo, men det kunne jeg så godt. Jamen, jeg startede med at være over på parkeringspladsen over ved Haraldslund. Og så kom jeg op og være op mellem bag mål og så langsiden. Der kostede det penge for at komme derover. Så skulle de tage dem ud. Jeg tror, det var 2 kroner, de gav dengang. Og så kom jeg ellers over og stå på Andenvej, parkeringspladsen der. Jeg tror, jeg har været deroppe i 22 år. De steder på parkeringspladsen. Og så tror jeg nok, at hvis jeg husker rigtigt, så kom jeg herned i 96. Og hvad er din rolle så hernede i kælderen? Ja, det er så at sørge for, at spillerne de får det, de skal have. Vand og deslige, kaffe og te og frugt. Og så skal jeg sørge for, at de kommer på banen, når kampen skal spilles. Mathias, værsgo! Jeg har nydt godt af at være hernede. Og jeg håber også, at OB har været tilfreds med, at jeg har serviceret den på den måde, jeg har gjort. Hvad er her? Tillykke med et godt jubilæum. Tak skal du have. OB betyder alt. Der er ikke en klub her i landet, der betyder mere end OB gør for mig. Og det er sådan set hele familien. Alt, hvad der har med OB at gøre, der er vi egentlig deltager i. Tak skal du have. Det er godt. Og når OB betyder så meget, hvordan er det så i 50 år at kunne være en del af OB på den her måde? Jamen, jeg håber jo, at OB de har været glade for, at jeg har været her. Og så lige sådan, at det er i hvert fald været mit indtryk, at det har været en dejlig klub at være i. Altid. God gang. God gang. Jeg har ikke noget til gode. Jeg synes, jeg har haft det fantastisk godt. Og de har været, altså, jeg kan ikke sige, at de har været glade for mig, men det håber jeg, at de har. Er I klar? Ja. Udholdet. Jeg nyder simpelthen hver eneste sekund. Og så har jeg sådan, der er lidt skæg og lidt ballade. Og hej, gamle. Vi har nogle af os, vi går og råber lidt efter hinanden. Det kan jo ikke undgås. Jeg har sagt pænt tillykke, ja, men han også vide, at han ville fundet 50 tidsler, så har han på det i stedet for. Han kan godt lide, men det årstiden er desværre ikke til det. Et af Mogens Larsens kendetegn er hans mange slikbøtter. Jeg tør ikke at sige, hvor mange der er deri, men den er kendt over hele Danmark næsten. Og der ryger mellem 3 og 4 bøtter af kamp. Jamen, jeg gør selvfølgelig bare lade være, men jeg synes, det er skægt, ikke? Jeg har sjov med, og det synes de åbenbart også. Jeg vidste godt, at det var det, der kom efter. Prøv at se, det er faktisk ikke, jeg kan få en på hovedet, når jeg tager noget. Ja. Jeg tror, det har kørt i hvert fald mellem 10 og 15 år. Tillykke med dagen, gamle. Tak, gamle. Nej, nu hold op. Stort tillykke. Tillykke, Mogens. Tak. Jeg er ikke meget for, men... Nej, det ved jeg godt. Det var godt gået. Ja, tak. Så længe OB vil have mig, og så længe jeg kan holde til, bliver jeg ved. Altså den dag, hvor de siger, ved du hvad, nu kan du ikke klare længere, så må jeg stoppe. Jeg bliver heller ikke yngre. Jeg bliver 78 næste gang, så det er jo ikke bare sådan lige... Men det her, det kan jeg klare stadigvæk, og det vil jeg så gerne, og det bliver jeg ved med.